Kom med med dig. Jeg kan ikke fyre med hinanden, så de kommer herover. Jeg går godt. Nu skal jeg sådan der. Kom så godt. Vi kører bare lidt. Åh, fuck mig. Det var syder. Okay, vi kører lige rundt. Tag så godt. Ej, det gør jeg ikke. Nej, det er noget. Helvede, vi kan vælge kort der. Okay, vi vil tage lige dig, der er der jo ikke. Nej, det er ikke rigtig poker. Jeg er lige så stor. Hvad? Rigtig poker? Okay, men er du med? Hvordan kan jeg sige det? Jeg er helvede. Der ved du hvad? Det er jo fedt. Er du med? Nej. Men jeg er ikke med nu. Så er det mig. Nej. Jeg trækker 3. Vi trækker et kort hver. Jeg kan nemlig mærke, at jeg skal bruge det her på. Jeg kan mærke, at jeg ikke bruger det her. Hold kæft, jeg er god til det her, mand. Nå, hvad siger I? All in, mand. Det siger du all in til den der. All in, mand. Prøv det. Så kan I godt show en kort. Hvis det er rigtigt til det kort. Kunne du lige til at gøre det, hva'? Det er rigtig andre, der er gode til det der. Ja. Tak kort. Hvad du har en dag? Tak kort. Hvad siger du her? Hej, det er godt. Jamen. Lad os have den, vi tæller bagefter. Skal jeg tage den? Tag godt, du må have ikke fortsat. Vi viser dem ikke, det er sjovt. Der kommer Straighten. Nej! Straighten kommer. Nej, tager en tier. Straighten kommer, nu bliver sjovt. Jeg har 2 kort til det. Hvis det så er parti, jeg har et kort, Hvis det så er parti, så har du næsten Royal Straight Flush. Hvis det så bare lige var straight, ikke? Så er lige bare endnu et parti, der popper. Så er du Royal Straight Flush. Jeg har et kort, jeg tager et kort. Så er du faktisk 80 parti. Nej! Ikke noget tid her. Du har tænkt den der nu. Den der må ikke tages nu, for der er du smidt. Er du værre, Mark? Er du værre? Stop det der. Kendskabet stopper nu. Hej, Fis. Bum. Det er vigtigt. Så må jeg slå ihjel til drengen. Det kunne være så fedt. Det kunne... Ej, det er jo 40 kort derude, og jeg har 10 chance for at sejre en tier. 10%. Okay, værsgo. Nej. Så slap jeg for at blande det og skulle dejligt. Er det her dem? Er de med her? 10. Er 10 også med? Jeg er 20 grønne. Det er spændende. Jeg er ikke 20 grønne. Ej, jeg er 20 i grønne. Ej, virkelig. Kommer det for dig over? Ej, jeg er jo brugt det ellers, jeg havde hånd. Den er der nu så, den er der nu. Ej, det er ikke sur, Ej. Det er vel mange måneder. Så nu skal jeg drikke tiden for dig. Der var den! Ja, ude i det 8. hørekort. Der var den! Jeg tjekker lidt. Jeg tror, at jeg har en tier. Du tjekker noget til æbletyr, ikke? Lider lige lykke, kom nu. Det er bare fylder, hvis vi går en af, hva'? Ja.